8. I kigger efter den blå planet. Hvorfor? Den blå planet, den er altså inde på Aalborg Teater. Nå. Skal vi få noget her? Ja, skal vi. God idé. Hvor er det godt, I kommer. Jeg kunne godt bruge nogle hænder. Jeg er nemlig ved at lave musikinstrumenter, som vi skal bruge på forestillingen Historien om den blå planet. Tak, fordi I vil komme og hjælpe mig her på lydværkstedet. Fordi jeg har virkelig brug for hjælp. Og det kan man lige gøre sådan her. De passer nemlig ind i hinanden. Jeg har fundet nogen, der passer rigtig godt her. Se der. Så. Nu er røret længere. Kan I høre det? Det, der så kan være helt vildt fedt. Og der skal jeg bruge jeres hjælp nu. Hvis du tager den her, og du tager et par trommestikker, så kan du, hvis du spiller her, når jeg siger til, og du spiller her for enden, hvis du siger du, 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 bare hold den rytme, og bare giv den gas. Du må gerne slå hårdere, nemlig, og prøv at høre, hvad der så sker. Ja, okay, du bliver bare ved. Og du spiller noget, der passer til, selvom du kan finde en rytme, der passer til. Og du starter bare nu. Ja. Ja, super godt. Åh, stop. Ja, fantastisk. Det går rigtig godt. Det tror jeg kunne blive et super fedt instrument, det her. Vi er nødt til at have et billede af det her. Er det okay med dig? Ja, helt sikkert.